Udsigt. Vi har nu fået Flemming og Rudi Kofod i studiet, som er brødre. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Dag. Og det er i forbindelse af, at ramsløgene nu er kommet i sæson. Ja, det er sandt. Altså, de har været det i et lille stykke tid, men det er nu, de smager allerbedst og allerkraftigst i smagen. Ja. Og altså, jeg ved absolut ingenting om ramsløg. Ja, de bliver også kaldt allium ursnum. Det er det latinske, hvis du skal være rigtig fin på den. Okay. Er der tradition for, at der er mange ramsløg på Bornholm? Ja, det er der i hvert fald, hvor mig og Rudi bor. Vi har plantet rigtig mange ramsløg. De er over det hele. Ja, vi er over det hele. Vi prøver at sprede dem over hele Bornholm. Og bor I sammen? Ja, vi bor sammen. På en gård, eller? Ja, på en lille nedlagt landsted. Okay, hvor I har ramsløg. Ja, bestemt. Okay. Super, men så har vi lige det på det rene. Og vi er også gift, så det er klart, vi bor sammen. Jo, så I ja, men det er jo også Bornholm, kan man sige. Så. Ja, det er rigtigt. Nå, men I skal fortælle lidt om hvad ramsløg kan bruges til. Ja, hvad kan de bruges til, bruger man? Ja, de kan jo spises. Det er jo det primære, kan man sige. Ja. Så er der alle de sekundære, som vi også bruger ramsløg til. Vi bruger det jo nærmest til hvad som helst. Okay. Håndsæb. Intimsæb laver vi. Det er blevet kæmpe hit på Bornholm. Okay. Intimsæb simpelthen. Og er det noget? Blandet op med en ordentlig skud fuld musk. Okay. Det kan pigerne satme godt lide. Det kan de godt lide. Men du skal vel ikke ud og score, Flemming, nu når du er gift? Nej, men kigger. Det du skal sådan lidt åbent forhold. Hvad det hedder, få appetit ud og spise hjemme. Ja, det kender vi alle sammen. Ja, det er meget Rudi meget enige om. Udsigt. Lidt ramsløg med og nogle dejlige marinerede kajsild. Sild og så noget snaps også. Er det så for brødrene Kofods sildefabrik, eller hvad det hedder? Jamen, der er ramsløg i, ja. Nå, okay, så I arbejder lidt sammen alligevel? Nej, det er nogen, vi selv har lavet derhjemme. Nå. Okay. Fedt. Altså, Men altså, vi vil jo godt... grunden til, at vi også er her, det er jo sæson nu, så vi vil gerne opfordre folk herude og plukker ramsløg og selv finder ud af, hvilken guddommelige urt det er, eller løg. Altså, nu siger du... Grøntsag. Rødfrugt. Løg. Er det ikke bare et løg? Og det er, ja. Jo, det er et løg. Ja. Men nu siger du, at man skal gå ud og plukke dem. Altså, og vokser de vildt, eller? Jamen, det er jo det. Det er jo en ganske gratis fødevare. Du skal bare kende de rette steder, så kan du gå ud og finde det også i Københavnsområdet. Okay, hvor i København tænker du? Der er både i Dyrehaven og Vestskoven. Hvor ligger Vestskoven hen? Jamen, den ligger inde i, lige tæt på Kongens, Kongens Have. Nu er jeg ikke den store... Det ligger sådan vest. Vestegn? Vest. Ja, vest. Bare vest. Ja, Vest for København. Og Østeranlæg. Ja. Kan du også. Og måske endda Amagerfællet. Okay. Det kunne da være, at... Altså, jeg har i hvert fald fundet mange inde i Dyrehaven. Og så kan du gå og kigge på de søde dyr. Ja, og man kan jo også tage på bakken, hvis det var det. Men til sådan noget. Men du skal jo huske, når du plukker, ja. Så skal du huske, at du må ikke forveksle dem med en anden blomst, eller plante, eller rodfrugt. Nej, der findes mange blomster, der er pishamrende giftige. De er farlige. Du kommer til at prutte af dem. Nå. Det er, vi snakker linjekonvallen. Ja, den er meget giftig. Ja. Når en jomfru, som den også er kendt som. Nå, det er sandt. Det er lidt frækt. Ja. Og så er der høsttidsløs. Ja, det er jo samme. Det er den samme, jo. Det er ikke den samme. Det er 2 forskellige ord. Nej, det er det ikke. Okay, der er lidt, lidt tvivl, men man skal i hvert fald være sikker, når det er, at man plukker. Du kan også forveksle den, hvis du er helt ude i hampen med bøg. Ja, selvfølgelig kan man det. Eller hvidløg. Ja,
Men hvordan, altså tænker jeg så, skal man så tage sådan et billede med, for at være sikker på, at man plukker den rigtigt, eller hvordan? Nej, det man gør, det er, at man lige plukker et blad, og så lige knupper lidt, og så hvis det lugter af hvidløg, så er den god, så er den hjemme. Så er det ikke liljekonvalg, eller hvad det var? Nej, okay. Den er meget giftig. Den skal man passe på med. Altså liljen? Ja. Den kan du dø af. Okay, så det skal vi sgu Hvis ikke du ud i. spiser en trillebør fuld, så kan jeg love dig for, at du kraperer på stedet. Udsigt. Og sagt med god. lige nu, der lytter du til Flemming Den er bare på dig. Rudi, der smager på snaps. Ja, Ja, det er vores egen snaps. en honningsyp. En honningsip. Syp. Syp. Hedder det på bornholmsk? Ja, det kan du tro. En syp, er det en snaps? Ja, men det er snaps, hvor vi blander Bornholmsk honning i. Ja. Det er smager de også rigtig kendt godt. for på Bornholm. Ja, Honning ja. Og snaps og sild og I hele verden. ramsløg og det hele er de skulle kendt for. Incest, ja. Hvad? Nej, det tror jeg godt nok ikke. Den har jeg ikke hørt før. Havde du det, Rudi? Nej. Hvad? Nej. En vest, sagde jeg. Ja, en Altså, fest. en fest, ja. Nå ja, en fest. Det er Ja, rigtigt. ja, ja, Det er ja. rigtigt. Ja. Det er godt. Op på Hammershus. Vi bare går Hammershus, derop og råber og på helt Hammershus, så råber du bare, så slår du bare bop, bop, bop. Og så Hvad er det drikker ud. Møller? Ja. Honningsøb, honningsøb, honningsøb. Ej, hvor dejligt. Nede i Ekodalen også. Der er god stemning her i... Ja. Og vi har I jo taget studiet. nogle specialiteter med, Det har I nemlig. som vi synes, at I skal smage over. Vi skal ud i en bornholmsk koldbords frokost, Ja, det kan du tro. hvis man kan sige Og det. det er god rugbrød. Det er god råvarer. Og der har vi selvfølgelig God råvarer. blandet remsløg i. Ja, der er remster i Så er der rugbrødet. sild. Har I selv bagt rugbrødet? Ja, det kan du tro. Ja, fedt. Dejligt. Hjemmebagt og hjemmebragt. Flemming, han er lige ved at pakke rugbrødet ud. Det er sandt, det er sandt. Og så skal vi have noget... Vær god. Vi skal have sild på. Hvad er det for en slags sild? Din kajsil. Med Kaj. remsløg. Med rem. Ja, selvfølgelig er der remsløg. Ja, altså når bruger I remsløg sådan friskt, eller er det tit bare sådan, at de putter det i ting? Det er alldel, det er det hele, du... Vi bruger det i madlavning, men vi går også bare, ligesom du måske spiser æbler, så spiser vi ramsløg. Så Det kan man godt. det er en snack. En snack. En snack. Jeg snakkede en gang med en mand fra Polen. Han sagde, at han var besvimet. Eller han havde set en vampyr besvime, fordi Rudi slog en bøvs på Bornholm. Så vild en hvidløgsduft har remsløg. Så man skal passe på. Man skal vare. Okay. Udsigt. Det går vi. Satan, ej, du stinker, Rudi. Ej, Nu bøssede Rudi. ej, jeg tror en fes. Fedt. Nå. Dejligt. Dejligt. Okay, nu har vi Jamen, fået vær rugbrød på god og tallerkenerne. stang an. Jamen, okay. Så det er noget bestik, og så bruger du gaflen, og så op med silen på brødet, og så lige nogle løg. Og Det er ikke så noget. svært, lille de. Nej, men fy for den. Det er simpelthen... jeg har jo aldrig spist sild. Det er sil, det er det bedste jo. Det er Bornholms specialitet. Jeg tror bare, jeg lige nøjes med en lille På Bornholm får vi ikke modersmælk, der får vi bare sild. Blended. Blended sild. Ui, ej, men den er sådan helt splattet jo. Nå. Jeg sender silden videre. Ikke blommer. Ja. Det så sologet hjem, den kender du godt. Hvad er nu lige det går ud på? Jamen det er det, han lige fortalte om. Det er med sil, og så med Og, Det er æggeblommer. rådsild. Rådsild Ja, med det er råsild. Det her, æggeblom. det er jo ikke råsild, fordi det er kajsil. Det er noget andet. Hvad er der så gjort? Er den kogt, eller hvad er den? Ja, der er kaj. Der er kaj Og remsløg. og remsløg. Nå, men den har jo ligget i en saltlag og en marinade, og så får den og remsløg. Men er den ikke tilberedt, silden? Jo, den er god. Ja, hvor dejligt. Nå, skal vi hilse en gang? Skal vi lige... Okay, og det er så snapsen, vi er ude i, når I siger hils. Eller honningsippen. Ja, vi har jo sagt hej. Honningsippen. Puha, den lidt dufter stærk, var. Jeg ryster helt på hånden, bror. Den er god. Jeg smager nu. Jeg har dårlig erfaring med snaps, men jeg lover ikke noget for resten af programmet. Jeg siger det bare. Okay. Så kan man pynte lidt med remsløg over på sin mad. Puha. Den er god.
Ej, den er bedre end normal snaps. Ja, det er den nemlig. Det er fordi, det er Bornholmsk snaps. Den er bedre end sådan noget rød Aalborg. Rudi har selv lavet den ude i sit hønshus. Ja, hvor der har jeg dejligt. stået med ude i brænderiet, som jeg kalder det, og lige lavet en lille Udsigt.